Brøndby Supporters Trust, det er en samling af alle de Brøndby-kræfter, der gerne vil sikre fanindflydelse, åbenhed og demokrati i Brøndby. Søndag efter søndag er der stadig kæmpe opbakning i klubben, fordi vi alle sammen elsker Brøndby IF, og vi er her for at støtte spillerne, støtte klubben til at vinde nogle fodboldkampe. Det er det hele handler om. Vores mål det er, at Brøndby IF skal være Nordens bedste fodboldklub, drevet af verdens stærkeste fællesskab. Brøndby, det er jo et fællesskab, det er jo klubben i hjertet. Uanset hvad der sker, så er vi i hvert fald enige om en ting, og det er, at vi står sammen og kæmper for Brøndby.